Jeg hedder Diana Elmegaard Grovermann, og jeg er i bestyrelsen for Kræftens Bekæmpelses Lokalforening her i Dragør. Vi er så heldige, at vi hver eneste år må planlægge den her hjemkomstfest for Race 500 Against Cancer, som har cyklet rundt i Danmark 500 km i løbet af de sidste dage, og så ender de her i Dragør. Det er selvfølgelig et alvorligt emne, men vi skal huske at fejre livet samtidig. De 100 cykelryttere er blevet hjulpet rigtig godt af 5 hjælpere rundt på turen hele vejen. Nogle af hjælperne de har fået lov til at køre i den gode, flotte bil fra fælleskassen, og det har været en kæmpe gave, at de har kunne få lov til at få den sponsoreret. Diana, værsgo. Jamen, jeg hedder Tina Jensen, og jeg er ansat i andelskassen Fælleskassen, og jeg er lige kommet hjem for et 3-dages raceløb, som er det, der hedder Race 500 Against Cancer, hvor det er, at vi har cyklet 3 dage igennem Danmark og samlet en stor pulje penge ind, doneret direkte til Kræftens Bekæmpelse. Det er mig, der har haft en stor fornøjelse at køre i Fælleskassens bil her, og jeg har været kører for ham, der laver social media for Race 500 Against Cancer. Fantastisk bil at køre i. Det har været en kæmpe oplevelse. Vi havde fornøjelsen af at køre ind imod Dragør, og vi havde bagsmækken åben og filmet ud og lavet live streaming til alle dem, der fulgte med.